vil jeg gerne gøre. Og hvad drenge, du har virkelig sat drenge på arbejde? Ja, det tror jeg. Jamen, ved du hvad, jeg kan lige sige, hvad jeg siger. Det er klovne, de glemte nogle numre, så jeg fik grineflip, for jeg kunne ikke finde ud af det. Men det fik vi klaret. Ja, og jeg vil sige, der var en filmtjener, der var skifte tøj ud bagved, fordi det var meget bedre, altså. Ja, det må jeg sige, det er helt galt. Men det må jeg gerne gøre med klovne. Det skal jo galt. Men ved du, hvornår det ikke må gå galt? Og det gør det heller ikke. Nu. Du skal ikke gifte. Det gør jeg ikke. Fordi nu, mine damer og herrer, skal vi nemlig til noget ganske særligt. Det er sådan, at du og jeg, vi har den fornøjelse af hver dag at få lov til at prøve at stå i en cirkusmanege. Og det er faktisk ret magisk. Og det synes vi også, at der var et helt almindeligt barn, der skulle have lov til at prøve. Så derfor skal vi nu præsentere en pige, der aldrig nogensinde har optrådt i cirkus før. Og derfor så må I love mig, at I klapper så meget, at teltdugen er lige ved at revne. Præcis. Hun er kun 9 år gammel, mine damer og herrer. Det er hun. Så giv en kæmpe stor hånd til Laura! Ja, og jeg vil gerne sige, mine damer og herrer, det der image, det er ikke Lauras skyld, det er vores skyld. Det må man sige. Så vil jeg gerne sige undskyld og har sagt Men er du mærke til for en sang? Hallo? Hallo? Jamen jeg tror faktisk, det er din mikrofon. Nu går alt bag. Jamen det er din mikrofon, der siger. Ja, men du tror ikke, hun blev bare væk. Hun stoppede ikke, hun fortsatte bare. Super cool, super sejt pige, 9 år, unge mand. Men ved du hvad, jeg har fundet ud af? Nej. Jeg har fundet ud af, hvordan jeg skal få skoven over dig ude. Hvordan er det? Du skal bare have lidt knæk med mikrofonen, fordi så holder du stille for en gang til. Hvis man ikke kan høre mig, så kan jeg sgu ikke sige noget. Men det